Ved hjælp af skemaet valg af personlige værnemidler vælges de værnemidler, der skal anvendes under opblanding af midlet. Og der går vi over og kigger på vores værnemiddelskema. Vi kigger på vores etiket. Og vi kigger herover på etiketten. Og så kan vi se, at vi har nogle faresymboler her. Vi har den sprængte torso. Vi har et faretegn. Så har vi fare for vandmiljøet. Så dem vi skal koncentrere os her, det er den der, og det er den der. Så kan vi se herover, at det er flydende. Så det er de oplysninger, vi skal bruge herover. Vi har vores værnemiddelskema og finder ud af, at ved opblanding af midler, der skal vi bruge et åndedrætsværn med helmaske, filtertype A2P3, beskyttelsesdragt uden hætte, handsker og støvler. Når vi skal kigge på, hvis vi skal udbringe det, er det faktisk akkurat det samme. Fuldstændig det samme. Så de oplysninger, dem fører vi over på vores opgave. Valg af arbejdstryk og kontrol af overtryksventil. Vælg passende arbejdstryk til den stillede sprøjteopgave. Fyld vand på sprøjten. Hvis sprøjten har en overtryksventil, kontrolleres denne. Et passende arbejdstryk til en opgave her, det vil være 2 bar. Så det noterer vi. Og så går vi over og kigger på vores sprøjt. Ud fra oplysninger på trækkortet, monteres den rigtige dyse på lansen. Sæt sprøjten under tryk og kontroller den for fejl. Eventuelle fejl ved sprøjtens dyse rettes her. Andre fejl skal rettes, men ikke noteres her. Vi har en kasse med vores værnemidler i her. Og det første, vi skal have gjort, det er at finde ud af, om vi har den rigtige dyse på vores sprøjte. Så vi tager lige handskerne på. Og så kigger vi efter her. Sprøjten, vi har her, fungerer jo ved, at vi har vores lanse her, som vi trykker på. Så giver den tryk. Og vi kan så justere trykket hernede på. Op eller ned. Så vi stiller vores sprøjte ind til de valgte 2 bar. Og konstaterer, at den er tæt og fungerer. Så vi sætter tjek herpå. Næste punkt er vores dysekontrol, og vi skal have målt vores dyseydelse i 1 minut. For at vi kan gøre det, skal vi have forberedt os. Så vi skal først og fremmest have vores sprøjte fyldt op med vand. Og der fylder vi den op til vores 10 liter mærk, som vi har der. Når vi så skal lave vores dyskontrol, skal vi bruge et stopur. Vi skal bruge vores litermål, og vi skal bruge vores sprøjte. Vi tænder lansen. Og i et øjeblik, vi sætter ind over potmål, starter vi stopuret og skal så betjene lansen i 1 minut, så vi får dysydelsen på 1 minut. Når væsken er faldet til ro, kan vi aflæse. Vi skal huske, at væsken buer en lille smule opad ud ved kanten, så vi aflæser lidt i underkanten af væskestrømmen. Så det vi kan se her på, det er, at der er 0506, der er 063 i den, vi har lavet her. Så vi skriver her, mål dyseyde 0,63. Opgave 9 hedder, at man skal hælde sit sprøjtemiddel og sit væske på, så man skal starte med at iføre sig de nødvendige værnemidler. I det her tilfælde er de nødvendige værnemidler jo vores handsker,
vores beskyttelsesdragt og åndedrætsværn. Så det tager vi på, og så er vi klar til at fylde sprøjtevæske på. Når vi skal påfylde vores kemi, skal vi bruge vores store målebæger, vi havde før, og et lille målebæger. Vi skal ifylde 3,5 liter i alt. Ud af dem skal de 70 ml være sprøjtevæske. Vi doserer de 70 ml. Fylder dem i vores målebæger. Og fylder så op. Og fylder de 3,5 liter oveni af 3,5 liter. Når det er puttet i, er den del færdig, så skal vi aflevere vores kemi. Så bruger vi, hvor vi tog det. Tag sprøjten tilbage til bordet. Så sensor kan komme og kigge efter. Og med det er delprøve 4 overstået.